En gymnasial uddannelse er en studieforberedende uddannelse, som giver dig mulighed for at læse videre på en kort, en mellemlang eller en lang videregående uddannelse. De gymnasiale uddannelser tager 3 år, dog tager højere forberedelseseksamen 2 år. Her får du et indtryk af, hvordan det er at gå i det almene gymnasium. Jeg hedder Lea. Jeg hedder Nicolaj. Jeg hedder Maria. Og jeg hedder Emilie, og vi går alle sammen i første uge på Frederiksberg Gymnasie. Generelt på alle gymnasier i hele landet kan man vælge studieretninger. Det vil sige, at man kommer ind i en klasse, hvor alle elever har samme interessefag som en selv. Man kan fx vælge noget med matematik og fysik og kemi, eller som vi har valgt, samfundsfag, matematik og naturgeografi. Gymnasiet det åbner en masse veje for forskellige videregående uddannelser, hvor du så også afhængig af den linje, du har valgt, kan komme ind på det, du interesserer dig for. Og det er en af grundene til, at jeg har valgt at gå i gymnasiet. Ja, jeg synes, det var rigtig godt at vælge den her linje, fordi den er meget bred, og det åbner en hel masse større, for når jeg er færdig med 3.G, fordi at, jeg er meget i tvivl om, hvad jeg skal være, så det kan jeg bruge de 3 år på, det er meget godt. Og det samme var jeg også i tvivl om, hvad jeg ville efter folkeskolen, og det blev så gymnasiet, da det åbner mange muligheder i fremtiden. Altså man skal bare lige vide, når man går ind til gymnasiet, det er jo ikke, du kommer ikke lejende gennem de 3 år, du skal vil yde noget af din fritid, vil lave dine lektier og ligesom gøre lidt for at blive god. For lærerne hjælper dig ikke til selv at blive god, de underviser dig, men du skal selv gøre arbejdet for at blive bedre. Jamen, altså lektiemængden, den er ikke så slem lige i starten, de trapper det stille og roligt op, så alle kan nå at følge med. Og så har vi noget evaluering sådan efter det halve år, så vi kan fortælle lærerne, hvad vi synes, der er godt og dårligt. Og ja, det synes jeg er rigtig fint, for så kan du også finde ud af, om du vil skifte retning. Så det er fint nok. Og hvis det er, at man har svært med lektier eller noget andet, så er skolen de tilbyder også lektiehjælp og ekstraundervisning, hvis det nu er svært ved matematik eller noget. Så kan du få ekstraundervisning i det. Ja. Gør de i hvert fald på Frederiksberg. Ja. Vi har også sådan noget. Altså, skolen tror på, at alle har et kreativt talent, så man kan vælge musik eller billedkunst i af valgfag, så det, og det er meget sjovt. Men der er også mulighed for efter skoletid at øve i band, eller ja, begynde til musical, som vi har noget i gang med nu, så der er lidt for hver en smag. Der er rigtig mange forskellige fritidsting, man kan gå til efter skole, som stadig er her på skolen, så man ligesom kan lære folk at kende på tværs af klasserne. I løbet af de 3 år her på gymnasiet, der skal vi også igennem nogle forskellige AC-forløb, hvor man lærer at belyse et emne med forskellige, fra forskellige vinkler. Vi har lige haft et fag der om politik, hvor vi belyste for samfundsfag og for matematik. Jeg synes, det er rigtig godt, at man ligesom lærer at se forskellige emner fra forskellige vinkler fra. Hvis du vil vide mere, så tal med UU-vejlederen på din skole, eller kontakt UU Frederiksberg, telefon 38 21 03 50.